hedder Cho Chang, og er søger for Ravenclaw. Lad os lære lidt om, hvordan det er at være søger. En gylden gråspurv er flygtet fra gråspurvereservatet, og jeg er blevet bedt om at fange den, fordi jeg er en søger. Dette er en god mulighed for at lære om brugen af slipstrøm og turbo i en rigtig kamp. Og Madame Hooch har været sød til at hjælpe os. Du vil se, at Chu Chang bliver nødt til at følge efter min kusk slipstrøm, når vi forfølger den gyldne gråspurv. Dermed kan hun samle nok energi til at bruge turbo, og dermed komme i position til at fange gråspurven. Jeg smutter, når Chu Chang har nok turbo, så er det op til hende at gribe gråspurven. Brug actionkraft for at give dig selv en fartforøgelse. Og når du er tæt nok på den gyldne gråspurv,